Så er det tid igen, Peter, til en, øh, et afsnit af Børs Og det har vi glædet os til. Du har glædet dig? Ja. Det har jeg da Det er jeg faktisk også. Jeg var jo ikke med sidst, der holdt jeg jo en, øh, en fridag. Hvorfor? Ja, hvorfor gjorde jeg egentlig det? det? Nu skal jeg lige komme i tanke om. Jo, jeg, jeg fejrede øh, min hustrus øh, 30-års fødselsdag. Så synes jeg, det var fair nok. Ah, det er også Så spændigt. tog vi en fridag og, og, og hyggede os lidt og sådan noget der, ikke? De store, runde milepæle, de skal fejres. <coughs> Så sagde jeg, som at bør snakke, kør med vikar. Men det gik jo fint. Ja, ja. Men altså, der er jo rigeligt, vi skal tale om øh, igen i dag. Øh, selvfølgelig ugen, der gik, skal vi igennem. Og øh, så selvfølgelig også ugen, der kommer. De vigtigste ting, man derude som investor skal øh, holde øje med. Øh, men altså, hvis vi lige starter her i øh, Europa, for ugen, der gik. Fordi øh, der har vi jo begge to, især dig, Peter, været meget positiv på Europa. Ja, sagt, det er Ja, ja, men øh, sagt, det går godt i hvert fald, vi er glade, alt det der, og så stiller jeg spørgsmålet, er Europa ved at gå i stå? Fordi de her tal, som vi har talt om, blev bedre og bedre og bedre hele tiden. Altså øh, PMI'erne, det her, hvor man spørger øh, mange af virksomhederne derude, forventer I, der er gang i den eller ikke gang i den, altså vokser det eller, eller, eller ryger væksten tilbage, altså om tallet over eller under 50%, så ser du altså i den her uge, at hvor vi har været vant til, at de hele tiden i Europa kom ud bedre end ventet, tættere på 50, også nogle af dem over 50, der når de altså ikke forventningerne den her uge, Peter. Hvis du kigger på industrien, så er indekset ude på 45,6, hvor det var ventet 47,9. Så kan man sige, jamen, hvad betyder det? Det betyder jo, at industrien er i tilbagegang, og også mere end den var før. Og mere end den var ventet. Så er du stadig lige så positiv, og hvorfor? Jamen jeg, jeg, jeg er faktisk egentlig stadig positiv. Jeg tror egentlig, tror, at Europa er i, øh, er i et rebound mode. Og, øh, men det er jo ikke det, tal her siger. Nej, men det gør det på, på servicesektoren. Det oh, jo, service -sektoren. er også mindre end ventet, Peter. Ja, det er, det er minimalt. Det er inden for det, jeg vil kalde støj. Okay. Men, men, det, men, men det er klart nok, at industrien den må, godt, det må godt snart begynde at se lidt bedre. Men det tror jeg også, det kommer til. Men det er jo klart nok, at vi har jo også bare en situation, hvor Kina de pumper jo simpelthen ting ud. Øh, til at lave priser for at redde deres egen økonomi. Det er det. Vi køber et drivhus på Temu til 15 kroner. Hvem skal så lave noget i Europa, ikke? Det lyder som om, man kan få høj kvalitet på Temu. Jamen, jeg, jeg køber ikke derinde. Jeg ser bare, ja, man, kan, man kan blive fristet i hvert fald, ikke? Fordi det samme synes jeg lidt, der er de her CDV-tal, som jeg tror, i teasede for i sidste uge, hvor man jo kigger på økonomernes øh, undersøgelser og forventninger derude. Der er det jo også sådan, at, at forventningerne, sentiment, er højt, ligesom dig. Men hvis du kigger på det tal, der hedder nuværende situation så er den altså stadig meget, meget lav, og også lavere end vinter. Ja, men der, men der er faktisk den, lige præcis den der, den er ret sjov, fordi det var Tyskland, der skuffede. Ja. Men i forhold til forventningerne for eurozonen, var det faktisk en line. Nå, det var det. Ja, okay. Så der skal man lige sondre. Og der, der er åbenbart stadig noget, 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 svaghed i Tyskland, som stikker lidt ud i forhold til resten Men du, af du vælger år. at tage den positive tone. Ja, det gør jeg. Øh, så synes jeg, øh, vi også lige skal vende nogle virksomhedsspecifikke ting. Vi fik jo herhjemme Silan Pharma. Steg, øh ja, over 20 procent fredag, efter de er kommet med et øh, fase 1-studie, en opdateret fase 1-studie, som jo er inden for det her øh, fedme-medicin. Jeg ved, med tidligt at fejre tingene, var. Det er helt vildt tidligt, <laughs> og det er jo også det, jeg tænker, fordi man har jo ligesom, de har meldt sig på banen på det her, og det er det er så et, øh, prøv, nu skal jeg ikke blive fornørdet, men sådan amylinbaseret øh, øh medicament mod, øh, eller til vægttab, hvor nogle nordiske eller Lilly er GLP1-baseret, altså prøv der, der er vi slet ikke kloge nok til at gå ind i, i det der. Men som du også siger, altså det er et fase 1-studie. Det der er nogen, der håber på, det er, at den her version af, af, af Sealand altså Pharma's fedemedicament, at det kan give lidt færre bivirkninger, så dem, der får lidt for meget maveunde, og opkast og mm. kvalme og hvad man nu ellers kan få, at de andre, at de så kan komme på det her sted. Men altså, fase 1-studie, vi snakker vel 6, 7, 8, måske 10 år, før der er et reelt produkt. Ikke? Ja. Så er det jo lidt voldsomt at sende aktien op 20% på det her. Men det er jo håbet. Lidt, lidt. Du lyder, jeg vil faktisk sige, når du taler om de her selskaber, der lyder, altså, hvorfor er du ikke blevet sådan en pharma-analytiker? Jeg kan stadig nå det, jeg er stadig ung, Peter. Ja, ja det er rigtigt. Det kan Hvor... også være, at jeg bare skal blive læge. Hvor gammel er du? Jeg er 32. Ja, så er du ung. Ja, ja. ja, ja. ja, ja. Men men, kan jeg nu selv, blive læge? Det tror jeg ikke, jeg kan. Nej, det kan du nok ikke. Det tager jo trods alt nogle år, ikke? Det er heller ikke lige så sjovt, som at være pharma-analytiker, tror jeg. Pharma-investor. Du ved godt. Pharma guru men, Du ved godt, moderne læger. Det er jo ligesom præsten i gamle dage. De kommer, at folk kommer med alt deres dårligdom. Også om det ikke er syge. Vil du ikke lytte til mig? Jo. Jamen, det, jeg tror ikke, det, det, kost, det koster 5.000 i time. jeg tror ikke, det er spændende. Det må jeg bare sige. Men det øh, den stiger i hvert fald meget, og jeg ved, øh, de er jo i 25, så der er også ret mange danske kunder i Saxo her, der er begyndt at kigge på den. Men altså, det er bare for at understrege, man skal ikke sammen... Altså jo, de vil gerne det samme som nogle nordisk, men nogle nordisk er jo på et eller andet sted, fordi de faktisk sælger nogle produkter. Det gør de altså ikke rigtigt endnu. I hvert fald ikke af mærkbar karakter. Nej. Nvidia, verdens største selskab. Kongen af aktiemarkedet for en stund. De er allerede nede på andenpladsen igen. Ja, det er de. Altså, de ligger jo der øh, 3.300 milliarder dollars i markedsværdi. Cirka 20.000 milliarder danske kroner. 8, 8, så 8, gange som er 5-6 gange nogen nordisk. Ja. Har jeg regnet mig frem til ja. tidligere, så den havde jeg lige i hovedet. Æh, der ligger Apple, Microsoft og Nvidia jo sådan lige er dyster nu. Det er jo derfor, man hele tiden hører ny førsteplads, ny førsteplads. Det er fordi, de ligger på nogenlunde samme markedsværdi. Det er race. Hvem, Peter, om 6 måneder, hvem er nummer et? Det er Microsoft. Det er Microsoft? Mm. Hvorfor det? Det er de bare. <laughs> hvorfor er det fordi, at de, <laughs> er det deres... Øh, er det fordi, hvorfor er det ikke Apple? Fordi jeg, jeg, jeg er jo mere over i Apple. Nu kommer de jo på banen med AI, og mm. du ved, som de siger, AI for the rest of us, ikke? Markus slogan. Ja. Yeah. Jeg tror, jeg tror, Microsoft bare generelt har en øh, bedre momentum i deres forretning og den er mere stabil. Jeg tror, vi får et, øh, jeg tror, vi får et setback i den her Nvidia øh, på de her forventninger. Mm. Øhm, det er kørt for vidt. Og, ja, det tror jeg. Mm. Og, og Microsoft Microsoft er bare stabil øh, business, øh, uagtet AI, AI eller ej, og, og Apple skal i, i omdrejninger. Der kan jo nok godt lige gå noget tid nu. der er altså stadig nogle ting der lige skal, øh, hvad afstøves, kan man sige? Ja, ja, de skal de skal ud på de skal ud og vise deres værd at de skal ud og sælge noget mere. Men hvis de gør det, så kan det måske også være en, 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 en nemt easy win, som man siger. Ja, jeg skal jo passe på med at tale for positivt om Apple. Jeg har jo Apple-aktier. Det skal man jo lige ah, okay. sige. Ikke? Der er jo en interessekonflikt der. Æ, jeg det. har desværre ingen af de tre Nej. længere. Jeg havde Microsoft, og det solgte jeg lige før ChatGPT blev øh, annonceret. Ja, ja. Og så kom det, det er dig, Peter. Det er typisk mig. Det er lige, lige Forkert timing. Æ? Sådan kan det være, ikke? Men i hvert fald noget, synes, der er sjovt, apropos øh, hvad kan man sige, europæiske aktier. Altså hver af her selskaber, 3,3 milliarder dollar, de er mere værd end det britiske aktiemarked, det franske aktiemarked og det tyske aktiemarked. Jeg har også en meget sjov ind på den dag, inden vi går videre. Ja. Så Apple, Microsoft, Nvidia samlede markedsværdi er, er mere... større end, end det kinesiske aktiemarked. Helt kinesis. også den. Ja, ja, den er, altså, er sjov. Men ord, man ikke? kan også at de tre tilsammen er, er mere værd end alle engelske aktier, alle franske aktier, alle tyske aktier lagt sammen. Det er lidt fedt, ikke? Altså, det er vildt. Der <laughs> det er det. skal der altså sælges nogle varer, ikke? Øh, Nå, ugen der kommer, Peter. Vi har jo ikke så mange minutter tilbage. Lad os starte med de regnskaber, der er. for nu har vi lige markeret fire. Mm. Og så kan du sige, hvad du synes er vigtigst. Hvad kan du bedst lige. Du starter. Jamen, jeg starter lige med de fire. Der er FedEx, Micron, øh, Nike og H&M. Ja. For mig vil jeg faktisk sige FedEx, hvis jeg skal vælge en. Ja. Og det siger jeg den grund, at øh, jeg har gået og været lidt bekymret omkring jeg er jo lidt bekymret for tiden. Men du er faktisk lidt... Ja, det ligner dig slet ikke. Nej, det gør ikke. det. Er du blevet syg? Nej, men det er fordi, jeg, sådan, jeg, tænker sådan lidt nu... Der er jo nogle ting, der begynder at, at sige, at man er forbruget måske lidt af på vej ned. Man har sagt det flere gange, der er også nogen, der siger, at det er på vej op. Men der tror jeg bare FedEx, fordi de jo sender så mange varer rundt, de faktisk kan give nogle rigtig gode indspark på, hvad er det egentlig, der foregår? Hvad er det, der sælger meget? Hvad er det, der sælger mindre? Og mm. hvad, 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 er deres forventninger derude til sådan global fragt? Som Og forventningerne kan sige er jo lave. Kun 1% omsætningsvækst forventer ja. analytikerne for FedEx. Det er ikke, det er ikke møg. Mm. Nej, det er ikke så meget. Nej. Men det er jo også forventningerne til fremtiden, altså hvad de siger. Ja, ja. Så de kan måske sige, at de alle de der tal, vi står og fokuserer på, og siger, du ved, lidt med tilbagevirkende kraft, og så var der det tal og det tal. Altså FedEx har måske noget at skulle sagt, om fremtiden, som man faktisk kan bruge til rigtig meget, når man kigger på, hvordan ser økonomien ud om par måneder. Ikke? Ja. Hvad med dig? Jamen, jeg er, jeg er jo fristet til at sige Nike, ja. på grund af uh, de olympiske lege i Frankrig, der ja. kommer her snart. Men ja. Jeg går med Micron, og det gør jeg, fordi Micron Technology er som jo kommer hvad? Og onsdagen er en af de største spillere inden for de her hukommelseschips, og det bliver brugt i alt forbrugerelektronik. Så hvis de kommer ud med positive fremtidsudsigter, så er det godt for Apple, det er ja. godt for Sony og alle de der ting, så, så kan vi måske se enden, uh, lyset for enden af tunnelen af det her meget, meget lange tunnel med meget dårlig salg i forbrug af elektronik. Fordi det er jo lidt de, som du siger, at man, man hører kunder med Nvidia, hvor mange chips de sælger, så tænker man jo, ja, at chipmarkedet, mikrochip, det går fantastisk. Men det er jo ikke alle mikrochips der går fantastisk, fordi ja. de bliver brugt på forskellige måder. Ikke? Mm. Så AI-chips er gået godt, nu mangler vi så at få alle de gamle lidt mindre avancerede chips, der også går godt. Til fjernsyn og sådan noget, ikke? Ja, ja. Men ja. det er i hvert fald, man kan sige, det er jo noget, der alt som kommer til at tale om global forbrug. Altså FedEx, det tirsdag, Micron, onsdag, som du siger, som jo også er omkring forbrug, og så øh, Nike, torsdag, og Hens Maurits, øh, torsdag Og så er der ingen, der snakker om længere. Nej, men, men de kan jo give gode ledetråde alle sammen. Det er rigtigt. Til hvad de ser derude. Det er også derfor, det er ikke så meget virksomhedsspecifikt, jeg synes, det er interessant. Det er mere, hvad de siger om vores verden. Mm. Øh, og så sidste ting, øh, inflation. Der kommer øh, fredag øh, de første inflationstal for juni i måned her i Europa. Vi får ikke det samlede europæiske tal, men vi får fra Frankrig, får fra Spanien og fra Italien. Og der er det jo, vi har talt om rentefest mange gange hos øh, Christine. Hvor mange kommer der, hvor mange kommer der ikke. Øh, der bliver de her tal jo super vigtige. Det må man sige. Øh, så, jeg så simpelthen få en lille indsigt i øh, inflationen for... Øh, for juni måned. Uh, og så fredag uh, eftermiddag, der får vi jo faktisk også uh, nogle inflationstal for USA, de her PCE-tal. Så altså fredag, det bliver sådan en stor inflationsdag. Så der er jo faktisk rigeligt at kigge på. Ja, det kan man må sige man sige. Se. Jo, hver uge er altid spændende. Også, der er men. altid noget at finde. Ja. Men uh, vi siger tak for denne gang. Det gør vi. Og så ses vi om en uge til. Hej hej.